Halløj så. Halløj. Nej, min vågen. Halløj. Jeg er unlocket. Nu kan du godt, nu skal jeg være igen. Jeg fandt ud af, hvordan det var meningen, jeg skulle unlock der i går. Men jeg vidste ikke, hvordan jeg prøvede, og jeg klikkede på min profile. Den lod mig ikke unblock. Det gør vi. Hvad? Så siger vi det. Da jeg prøvede at unblock bogen i går, fordi jeg glemte at unlock den. Så kunne jeg bare ikke unblock med en grund. Sådan knappen eksisterede ikke. Jeg klarede den, W's. Nej, den er sjov. Jeg klarede loven. Hvorfor klarede den? Undskyld, jeg skal nok lade være næste gang, bare rolig.